Jamen, og tak fordi I må komme. Det er en ære at være her. Jeg er meget ydmyg over for at være her. Nu er det mig, der taler på Tap Talk. Jeg vil gerne være her også og komme til jer. Og ydmyghed, det er noget, I kender. Jeg ved det. Det er sådan noget, I forstår den godt. Det er sådan noget humor-ting. Og det har I også med. I har humor, ikke? Og jeg forstår, at I er bekymret, når vi siger ordet vælgererklæring. Så er man nervøs, right? Det er sådan, det er. That's the shit. Vælgererklæring. Og det er empati. Jeg forstår, hvor du kommer fra. Fordi det er nødvendigt. Vælgererklæring her. 700 per uge. That's not enough. 8.000 i alt, og så 19.000 fra i systemet. Det skal være meget bedre, det der. Det er, vi skal lave om på. Det vi bliver nødt til. Men hvad er det, vi gør? Du siger, at du bliver bange. Hvordan vi gør det? Så er det nogle nye metoder. Hvad med den der? Vi glemmer det. Det er en clean sheet, ikke? Det er helt nye ting, vi skal tænke på, fordi vi skal have samlet det ind. Fordi vi ved ikke, hvornår det er, der bliver en valg, for eksempel. Helle Thorning, ikke? Hun kan trykke på den knap hver dag, det skal være døgn, og så er den der, fordi der kommer en ny bog med Lars Løkke her til efterår. Måske den ikke bliver så god for ham, men hun kan ikke skrive den der ud, når det er, at den er kommet ud, fordi så bliver det dårligt publicity. Så hun kan nødt til at skrive den der, før bogen kommer, så det kan være lige om lidt. Det ved jeg ikke. Herover, nu skal vi se på en ny taktik, det er, vi laver the bottom up, vi laver the tree, som man siger. Her har vi et træ, og det har en masse grønt på, så det har grene ude, og sådan der. Det grønne gren, det er det medlemmerne her. I er derude, I møder verden, I suger til jer. Det er næring, det er alt det, som I ved ud fra verden, det er politik in real life. I kommer ind, I suger ned til stammen, det er kernen i partiet, det er bestyrelse, dem som får det bottom up, og det går, I får det ind her med den regner ned, op igen, og så styrer det ind, og det kommer vælgererklæring fra alle jer ind her. Så det er som et træ, den her organisation. Det er en organism, som arbejder sammen, fordi I suger det til jer. Hvordan gør man så der? Jeg har en spids. Hvad har vi her? Spidsen. Because you have spidskandidater, right? Og det er dem, som vi skal satse på nu, fordi de vil gerne ind og sidde på taburetten på den folketing, ikke? Så de arbejder benhårdt hele døgnet 24/7, og det er dem, som vi skal koble på, fordi jeg har set, når jeg bare kommer i lufthavn her i dag, de står der samlet. De samler 24/7 der mig på hjørner af gader, hvor der fester alt, hvor der er mennesker. De samler, de er engageret. Dem kobler vi på, fordi de siger selvfølgelig, når de skal ud og samle, hvor de samler, så du samler sammen med dem, ikke? Vælgererklæringer på gader, større, spidskandidaterne, de går for os, de er der hele tiden, de samler hver dag, det er deres primære formål lige nu. Derfor bare koble på dem, det skal nok gå, I når det fucking mål heroppe, så her det 5.000 per uge, ikke også, der kommer ind, fordi I samler så aktivt. Sådan er det, at det skal gøres. Sådan er det, at vi snitter dem lige ind i hjørnet, den der.